Fuck, vad ful! Klokken er 20.05, og der har lige været gået 10 herude med en rigtig fin hjort. Og den skyder jeg to skud på, og nu ligger den derude. Rigtig spændt på at komme derud. Jeg har ikke været derude endnu. Og man kan se på billedet, ja, man ryster lidt. Så pisse spændende at komme ud og se til den. Så er vi på vej ud til hjorten. Rigtig spændt på, hvordan den ser ud. Den ser rigtig fin ud, da den kommer ud. Og det er faktisk den første reelle skudchance til kronvild herude i området. Så det går sgu meget godt, som man siger. Ja, 20.02, 3 stykker. Den første store danske hjort. Så det er man jo rigtig, rigtig glad for.